Og bliv du bare hængende, for du får en til af de her helt nye episoder. Ted prøver desperat at finde en date. Og så kigger vi ind i tattoosalongen kl. 21, tatoveringsbutikken, der ligger i det indre København. Og der er både farverige tatovører og kunder. Programmet blev præsenteret af Viaplay, TV, sport og film online. En rollemodel ser du op til. What the? Too late, sorry, yeah. En rollemodel sætter et godt eksempel. The next 30 days, you have to log 150 hours of community service. What? Burde de to virkelig påtage sig den rolle? Your kid's name is Ozzy Farks. Hi, Ronnie. What do you do with kids? Nogle gange kræver det et barn for at blive voksen. Role Models, tirsdag kl. 22 på TV3+. Paradise Hotel er tilbage. Men ikke alt er, som det plejer. Vi er single fire. Kom med det lækre bitches. Hvordan skal det være? Pigerne har taget deres mor med. Jeg er simpelthen så skuffet, tror jeg. Vil du gå med mig ud, baby? Jeg var ikke helt mentalt med på den der. Er du brystmand, eller er du numsemand? Der er flere overraskende besøg. Jeg hedder Amalie. Jeg tjekker ind på Paradise. Flotte fyr, han er en modsætning af at være en flot fyr. Så er det tid til at sweat t-shirt. Kast de der bryster hovedet for mig. Og som altid blomstrer kærligheden i paradiset. Bliver nok lidt forelsket ham igen. Det eneste ting, var tidskoen. Men der er også hemmeligheder. Jeg er kommet til at være sammen med en af sine gode veninder. Og altid en rival ene. Okay, shit. Det er helt klart det værste, der sker. Jeg er jo krasse øjnene på, ikke? Men alle knep gælder i kampen om en partner. Lige nu, der hader jeg mig så meget. Pengene. De går bare lige i trussen. Og der er en fucking krig for nu af. For den svanser mig. Og ikke mindst æren. Paradise Hotel. Ny sæson. Premiere 23. januar på TV3 og på Viaplay.dk. Paradise Hotel is styled by Got to Be Attitude for Hair. Vi skal tilbage til How I Met Your Mother-holdet. Du får en til af de her helt nye episoder fra den 7. sæson. Og hvis du ikke får set dem her om mandagen, så genudsender vi dem altså også tirsdag aften, tirsdag kl. 21. God fornøjelse.